Jeg hedder Mikkel. Jeg er netop blevet valgt som ny landsformand for Ungdoms Røde Kors. Det er jeg rigtig glad for. Jeg har selvfølgelig gjort mig rigtig mange tanker om, hvad det er, jeg gerne vil med Ungdoms Røde Kors. Noget af det, der sælger tydeligst for mig, det er, at jeg gerne vil et UAK, hvor der er mere sammenhæng. Der skal være mere sammenhæng mellem de indsatser, vi laver, og mellem vores brugeres behov. Men der skal også være mere sammenhæng mellem, hvordan vi formulerer vores strategi med udgangspunkt i de udsatte børn og unge, vi hver dag møder på vores aktiviteter. Jeg vil gerne, at Ungdoms Røde Kors der bygger bro. Det handler både om dialogen med kommunerne, med andre frivillige organisationer og med vores fonde, hvor vi sammen kan være bedre til at rykke. Det tror jeg på, at vi kan, hvis vi har tillid til de frivillige. Det vil jeg, og derfor vil jeg rigtig gerne bruge den første tid på at komme ud og møde jer. Jeg glæder mig til alt det, vi skal sammen. Jeg glæder mig til at hilse på mange flere af jer. Jeg glæder mig rigtig meget til at gå i dialog. Ja, det var sådan set bare det, vi skal.